Ej, det må det være. Lad nu være, jeg lægger det ud. Har jeg måske lagt noget af det ud, jeg har filmet af dig? Men det kræver, at jeg myrder. Okay, er du klar nu? Jamen, kat. Men jeg skal ikke noget. Ikke noget. Hvad så? Den kan godt lige køre lidt. Der er en tredje udvej. Hvad er det, kat? Det kræver, at jeg myrder. Jamen, kat. Behøver du da ikke? Jo. Nej, det var noget, jeg sige. Eller... She'll say can't. Now I'm ready. Eller vil jeg?